Og det næste ordfører er fru Agitha Mathilda Høgh-Dam. Værsgo. Tak. Danmarks kolonihistorie. Alt militær, hele retssystemet, alle domstolene, alt ordensmagten, hele politiet, hele udenrigspolitikken, kontakten til omverdenen. Det er os her i salen, der har det sidste ord. Det er os, der bestemmer over disse og meget til. Hvornår har du sidst tænkt over, hvilket effekt disse ansvarsområder har for dine medborgere i Grønland? De danske statsborgere i Grønland. Danmark har ikke gjort andet, end hvad Danmark har ment var bedst. Ja, kolonitiden, det er jo forbi. Det er jeg også blevet fortalt. Ofte. Og jeg skulle hellere snakke om realiteterne i stedet. Så lad os nu snakke om realiteter. Det er 300 år siden, at Grønland blev en koloni af Danmark. Det er 66 år siden, at Grønland ved en folkeafstemning i Danmark blev en del af det danske kongerige. Og det er 40 år siden, at man indførte hjemmestyre. Og i år er det også 10 år siden, at man indførte selvstyret i Grønland. Jeg blev født i 1996. Altså 17 år ind i hjemmestyret. Jeg var 12 år gammel, da vi fik selvstyret. Og alligevel oplever jeg som ung grønlænder, som folketingsmedlem nu, stadig kolonitidens efterslæb. Vi er jo på godt og ondt et produkt af kolonitiden. For selvom det ikke var mig, der var statsborgerskabsløs som min brors far, da han blev født, og selvom det jo ikke var mig, der var den første, altså selvom det var mig, der var den første årgang, som ikke gik i segregerede skoler, ligesom mine forældre, mine søskende, ja, hele min familie gjorde, har jeg alligevel vokset op med eftervirkningerne af kolonitiden. For uanset hvor meget man benægter fortiden, er det med til at forme vores fremtid. I statsministerens åbningstale blev der snakket om tillid. Og det fik mig til at tænke på, hvor meget den tillid er vigtig, hvor vigtigt det er at have for sit land, for sit folk og demokratiet. Men hvordan opbygges denne tillid? Desværre ikke igennem den kolonisering, som har ført til fødestedskriterier, lønforskelle med geografisk etnicitet, social ulighed, strukturel afmagt og assimilation. Nej, desværre så er disse vores mørke side af den fælles historie, vi har. Og tilliden til den danske stat blev desværre svækket gennem tiden, for de danske statsborgere, der nu bor i Grønland. For os grønlændere. Og nu er det vores tid til at opbygge den tillid. Derfor håber jeg, at vi alle husker på vores fælles ansvar for Grønland, når vi igennem de næste år arbejder for at skabe større tryghed, såvel som den tillid, vi kommer til at arbejde for herinde i salen. For det er ikke kun os, de grønlandske mandater, det er vores allesammens ansvar herinde. Grønland er jo på vej mod selvstændighed, hvilket enten kan styrke eller svække samarbejdet med Danmark, alt efter, hvordan vi også opfatter denne rejse. Og det er nu op til os sammen at vælge, om den svækkende tillid, der var og er mellem Danmark og Grønland, skal forbedres, eller om vi yderligere skal skabe afgrund. Jeg tror nemlig på, at vi kan gøre bedre,
For selvom jeg i princippet ikke ønsker, at Grønland skal have to folketingsmandater i fremtiden, netop fordi jeg tror på, at Grønland skal have højhedsret over landet, så vil jeg gerne bruge mit mandat nu på at styrke den svækkede tillid og skabe grobund for et reelt ligeværdigt samarbejde mellem Danmark og Grønland i fremtiden. Det starter med en anerkendelse af vores fælles forhistorie, på godt og ondt. Det starter med en undskyldning. Den danske stat har haft en afgørende rolle i det eksperiment for grønlandske børn i 1950'erne, som modsat intentionen har gjort alvorlig skade på rigtig mange mennesker. Hvilket kun er et enkelt faktum på mange af de andre gode intentioner, der også gik galt. Men den undskyldning fortjener de levende fra eksperimentet, således at vi fra Grønland også fortjener at vide, at vi som folk er værdige nok til at modtage den undskyldning. Det kræver tillid, også fra den danske stat. En tillid om, at Grønland ønsker dette på rigtige intentioner. Herunder er der også dem, som har oplevet skade af kolonimentaliteten, der har ført sig på familierelationer, forøget vold, alkohol, stofmisbrug, der desværre er blevet ført videre til de næste generationer. Til os. Det er ikke tid til at vende den ene kendt til. Det er tid til, at vi alle tager ansvar for at bygge et reelt ligeværdigt forhold op på helt ny, så vi sammen kan skabe det samarbejde, som man jo påstår, at rigsfællesskabet er bygget på. Og jeg håber, at I vil med mig på denne rejse. For Danmark har i dag stadig ansvaret for 30 ansvarsområder i Grønland. Ansvarsområder, ofte glemt, lagt til side, negligeret, men ikke desto mindre er med til at skabe en ulighed. Og vi ved, at ulighed, det skaber mistillid. Så lad os bygge tilliden op på ny. Politiets prioritet i Danmark er nu et politisk emne, hvilket er godt. Men jeg bliver ærligt talt lidt træt, fordi jeg mindes, at man i Grønland har kæmpet i årtier for en lighed. Ikke bedre vilkår end andre, men for lighed for politiet og deres lønvilkår. Hvorfor skal det tage så lang tid? Har man simpelthen været ligeglad med de danske statsborgere i Grønland? Det er tid til ændring. Der skal føres midler til at modernisere politivæsenet i Grønland som den danske stats anliggende, i det der overhovedet ikke ligger på samme niveau som i resten af rigsfællesskabet. Danske statsborgere i Grønland, jeg, os, vi skal ikke længere diskrimineres, uanset hvor du kommer fra, skal man som dansk statsborger have samme lønvilkår. Det gælder desværre ikke kun politiet, men også i fængslerne og anstaltene og mange andre områder. Og det er simpelthen så udansk, og jeg synes, at det er en stor udfordring for vores fællesskab. Det grønlandske beredskabs CISAC-besparelser, som er helt ude af proportioner. Flere års forsinket grønlandsk søkort, som er essentiel. Mangle oprydning af grønlandsk militæranlæg, der er godkendt af Danmark. Et bygget fantastisk flot anlæg i fængsel i Nuuk, men andre det ligger til forfald. Manglende ansatte besparelser, forringelser, fornægtelser. Der er så mange ting, jeg kan ikke opremse dem alle sammen på 10 minutter. Men der er lys for enden af tunnelen. For jeg tror virkelig, vi kan gøre bedre. Bare her på det seneste har Grønland modtaget hjælp med det samme, når der er naturlig katastrofe, eller om det var menneskeskabt. Og jeg vil også gerne sige tak til regeringen for straks at hjælpe Grønland i forhold til den ulykkelige situation, vi har oplevet med hensyn til Tasiilaq. Jeg vil gerne sige tak for den anerkendelse af Grønlands ønske om større selvbestemmelse, for denne tilgang bringer håb. Den skaber tillid. En tillid, som vi har manglet. Det er jo vigtigt at præcisere, at vi som grønlændere ønsker større selvbestemmelse. Det betyder nødvendigvis ikke, at vi vil afstandstage os fra Danmark. Tværtimod. For vi ønsker jo ikke at bekrige hinanden. Vi skal jo styrke hinanden. Det er jo nærmere et ønske om et samarbejde med flere lande i en globaliseret verden, hvor vi sammen med Danmark kan stå som en parter under et reelt ligeværdigt fællesskab, som to ligeværdige stater, man drømmer om. For uanset hvad, så er det blodets bånd, der knytter os til Danmark. Derfor vil den fremtidige grønlandske stat i langt højere grad have stærke og varme relationer til den danske stat, uanset selvstændighed. Men det indebærer også, at vi nu i salen
rette op på den ulighed og gøre samarbejdet mere ligeværdigt. Det er tid. Så lad os rette op på mistilliden. Tak skal I have. Tak for det. Der er et par bemærkninger. Hr. Thomas Danielsen, Venstre. Tak for ordførerens markante og stærke tale, tror jeg, jeg vil kalde den. Jeg hæfter mig selvfølgelig ved, at ordføreren efterlyser en undskyldning, ligesom statsministeren undskyldte over for Godhavnsdrengene, så efterlyser ordføreren en undskyldning. Men jeg kunne godt tænke mig måske at få præciseret, om ordføreren mener, at det er den ansvarlige ressortminister, altså statsministeren, der bør give den her undskyldning. Jeg mener, at det er personen, der kan snakke på vegne af den danske stat, der skal give undskyldningen. I dette tilfælde, ja. Thomas Danielsen. Men i forhold til den tillid, som ordføreren så taler om igennem talen, skal det så forstås på den måde, at ordføreren, som jo repræsenterer en stor del af den grønlandske ungdom, ikke vil have tillid til en statsminister, som ikke kommer med en undskyldning? Værsgo. Det handler jo ikke om, hvad jeg synes. Det handler om, hvilken følelse man står tilbage med, når man ødelægger en tillid, som skulle have været med den, man var tættest ved. Og jeg tror på, at vi kan opbygge den tillid, hvis vi skal have et reelt ligeværdigt samarbejde, som vi jo går rundt og snakker om herinde på borgen. Og det synes jeg, at vi kan gøre, uden at snakke om, at jeg personligt skulle have mistillid. Tak. Så er det hr. Morten Messerschmidt, Dansk Folkeparti. Jeg er sikker på, at ordføreren kender det gamle Kierkegaard-citat om, at livet skal leves forfra, men forstås bagfra. Og sådan gælder det jo også ofte med et lands, med et folks historie, at når man kigger tilbage med nutidens briller, så er der begået fejl og urimeligheder. Overfor kvinder for eksempel, som først i 1907 og til kommunalvalgene og 1915 til folketingsvalgene fik stemmeret. Overfor religiøse minoriteter, som i Danmark lige efter middelalderens afslutning heller ikke havde de samme privilegier som kristne osv. Så der er urimeligheder, vi ikke vil gentage i dag. Men det, jeg ikke forstår ved ordførerens tale, det er, hvorfor hun bruger fortiden til at ville fratage fremtidens generationer af grønlændere de privilegier, som ordføreren selv har nydt godt af. Som jeg forstår, da ordføreren født i Hillerød, har læst på Københavns Universitet, har stillet op i en konkurrence, der hedder Miss Danmark, altså har nydt godt af det, der er Danmark. Hvis ordføreren så inkarneret gerne vil have, at Grønland skal være selvstændig, hvordan kan det så harmonere med, at hun har nydt godt af de frugter, der er Danmark, og hvorfor må generationerne, som hun skal sætte i verden, og derefter ikke også nyde de samme frugter? Værsgo. Jeg ved ikke, om når man snakker om at blive en stat, eller om, når man snakker om selvstændighed, om det ender med at have en eller anden idé af, at vi faktisk bare vil lukke os af fra Danmark og resten af omverdenen. Her er det vigtigt at pointere, at jeg er enig omkring ordføreren i det, han siger, at vi bliver nødt til at kende vores fortid for at kunne udforme vores fremtid. Og det er netop også det, jeg underbygger min tale på. For ved at fornægte og benægte kommer vi heller ikke videre. Der er en grund til, at der er kommet en stor mistillid. Der er en grund til, at der er kommet en stor vrede. Men hvis vi faktisk skal kunne skabe et grobund, hvor vi kan have et reelt ligeværdigt samarbejde mellem Danmark og Grønland, så går det altså ikke, man bliver ved med at sige, at de ting ikke har været reelle. Hr. Morten Messerschmidt. Jeg kender ikke nogen, der ikke anerkender, at tingene var, som de var. Jeg kunne næsten til at tænke mig at spørge, om ordføreren kender nogen, for så synes jeg, at vi skal have navnene frem. Jeg tror, alle anerkender, at fortiden var, som den var. Og vi vil gerne skabe en lysere fremtid. Det, jeg bare ikke forstår, det er med den selvstændighedstanke og det sværmeri, som ordføreren til synlædende er eksponent for i Grønland. Forestiller ordføreren sig så, at man kan tilbyde de samme sociale, uddannelsesmæssige, arbejdsmarkedsmæssige fordele for de fremtidige generationer, som ordføreren selv har nydt godt af? Værsgo. Ja, det er ikke noget, jeg bare mener. Det er noget, jeg ved. Jeg ved, at hvis vi reelt vil være en del af verdensordenen, og lave reelle samarbejder med flere lande end kun Danmark, men hvor Danmark også er inkluderet, så skal vi også kunne have lov
til at komme her. Men hvis du ikke vil have, at vi skal stoppe her, så er det også fint, fordi vi kan åbne os til resten af verden, såvel som EU og Norden, som vi allerede har aftaler med. Jeg siger det bare med meget mild stemmeføring, fordi alle er nye, eller mange er nye, men vi skal ikke sige du, vi skal tale i tredje person herinde. Så ja, nu er der faktisk en del ordfører, eller en del ekstra spørgere, kan jeg se. Den næste er fru Aja Chemnitz Larsen. Værsgo. Mange tak. Også tak for ordførertalen og tillykke med den første tale, også her fra IA. IA er jo helt enige i et ligeværdigt partnerskab. Det så vi jo sådan set gerne, der var. Og vi har også tidligere fremsat et beslutningsforslag her i Folketinget, netop om eksperimentbørnene, hvor der også var en ret stor opbakning, og jeg ved også, statsministeren vil give en undskyldning senere. Men det er jo sådan set naalakkersuisuts beslutning, at man gerne vil have en undersøgelse først. Så det er jo ikke, fordi det er Folketinget, der er en hindring for, at man kan give en undskyldning, men det er sådan set fordi, at man vil have undersøgelsen på plads først. Noget, jeg gerne vil spørge lidt ind til, det er i forhold til CISAC. Fordi det er faktisk ikke rigtigt, at der er tale om besparelser, men det drejer sig faktisk om, at man gerne vil styrke politiets flåde, altså af både rundt omkring i Grønland, blandt andet i Tasiilaq. Og det synes vi sådan set fra IA er en rigtig god ting. Så jeg kunne godt tænke mig at høre ordføreren uddybe, hvad er det for nogle besparelser, som ordføreren taler om? Værsgo. Her er der tale om menneskeliv. Fordi i farlige have, som rigtig mange af vores grønlandske folk, de bruger størstedelen af deres tid på, så er det vigtigt, at hvis der sker ulykker, hvis der er store storme, så uanset vejr og uanset hvor stor et skib er, der eventuelt synker, skal man kunne gå hen og redde folk. Nu vil man skifte de store kuttere ud, som kan sejle i storme og uvejr og trække tunge skibe op af vandet med mindre og hurtigere både, fordi man vil effektivisere. Det er sådan set også meget enig i. Problemet er bare, at man også skal have det ene, hvis man skal have det andet. På samme måde som vi ikke bare kan sige, at fordi vi skal have flere læger, så smider vi sygeplejerskerne ud. Den går bare ikke. Værsgo, fru Aja Chemnitz Larsen. Mange tak. Det er jo helt rigtigt, at der netop er ofte rigtig dårlig vejr i Grønland, og der er netop behov for search and rescue, hvor det både er forsvaret og politiet. Og det er jo sådan set politiets egen faglige vurdering, at der er behov for nogle hurtigere både, så man hurtigere kan komme ud. Og det synes jeg sådan set også er vigtigt at respektere. Så jeg ser det sådan set ikke som en besparelse, men som en modernisering. Så jeg tænker, at det er vigtigt også at respektere de holdninger, som der er hos politiet selv og hos de kontaktpersoner, der er i beredskabet i Grønland. Tak, og værsgo. Det er sjovt, at man nævner kontaktberedskab, altså kontakt hos beredskabet. Det er nemlig dem, jeg har konsulteret med, inden jeg tog det op til valget. Det er nemlig dem, der mener, der arbejder for kutterne, der arbejder for bådene, der mener, at det her det er et bekymrende problem. Og det er også fordi, at de her mindre både skulle være planlagt til at komme op på land, fordi de ikke kan klare de store uvejr. Men det er jo der, vi har brug for hjælp. Det kan koste menneskeliv. Tak. Hr. Uffe Elbæk, Alternativet. Det er faktisk ikke et spørgsmål, men bare en tilkendegivelse. Altså, jeg bliver virkelig påvirket. Altså emotionelt påvirket af at høre den ordførertalen på samme måde, som jeg blev det, da ordførertalen for IA, ordføreren for IA var oppe at fortælle. Altså det, at der pludselig bliver den stemme i det her folketing, i det her rum, hvor man får fornemmelsen af, at vi er så mangfoldige i folketinget, og der er mange stemmer her, og I giver ord på en virkelighed, som jo ikke er vores, os der bor i Danmark, men alligevel har vi den relation, den dybe relation, som bliver materialiseret, når vi hører det her indlæg. Så jeg simpelthen fra hjertet lyst til at sige tak. Tak, og værsgo. Jeg kan ikke sige andet end Brøjerner. Hr. Søren Espersen, Dansk Folkeparti.
Ja, jeg kan jo kun tale på vegne af Dansk Folkeparti. Det er, som PT er et rimeligt lille parti. Det arbejder vi på at forændre. Men jeg kan sige til ordføreren, at en undskyldning kommer aldrig nogensinde til at ske, så længe Dansk Folkeparti har det mindste afgørelse her i salen. For hvad er jo det naturlige spørgsmål. Undskyld for hvad? Altså jeg mener, Grønland og det grønlandske folk bør være lykkelige over, at det var Hans Egede, der sejlede ind i Godthåbsfjorden i 1721, og at Grønland ikke kom til at blive en del af USA's regering. Der tror jeg nok, inuiterne i Canada og USA ser med stor misundelse på den måde, hvorpå samarbejdet mellem Danmark og Grønland er foregået, og det gode venskab de to lande imellem. Der er vel ikke en familie på Grønland, som ikke har dansk blod i årene. Sådan er det. Vi betragter Grønland som landsmænd, har altid gjort det. Og så skal man høre på sådan en gang meget hadefuld tale fra ordføreren. Jeg synes, det er sørgeligt. Jeg tror egentlig, den slags forsvandt med Aleqa Hammond. Nu forstår jeg, at vi skal have en slags forsoningskommission, ligesom de havde i Sydafrika. Og jeg synes altså, det er simpelthen at gå for vidt. Det er over stregen. Det er en fornærmelse. Jeg synes, at man fra Grønlands side burde være taknemmelig og udtrykke taknemmelighed over for det danske folk og skiftende danske regeringer, som i den grad har taget Grønland til sig, også med stor varme og kærlighed. Så undskyldning fra herfra, det kommer aldrig til at ske. Jamen, jeg er da ked af, at ordføreren mener, at jeg som grønlandsk repræsentant ikke har en forståelse for, hvad det grønlandske folk føler omkring den historie, der har været, netop fordi, at det måske har været meget bedre end andre kolonisatorer. Så hvis det er, at man en dag skulle få en kæreste, og han kunne give dig lussinger og sige, at jeg tæsker dig jo ikke. Det er der andre, der gør. Så skal jeg måske bare finde mig i det. Nej, der er faktisk nogle ting, man bliver nødt til at kunne sige undskyld for at komme videre. Det er ikke en hadefuld retorik. Det er faktisk for at komme videre, for at vi faktisk kan opbygge et reelt samarbejde. Hr. Søren Espersen. Men så leger vi til det. Men så kan jeg også gå ind og blive praktiske. Og så fortæl os her nu, hvad er det? Hvad er det, vi skal sige undskyld for til det grønlandske folk, som jo er et halvt dansk folk, og som har forbindelser på kryds og tværs på alle mulige forskellige måder. Hvad er det, vi skal sige undskyld for, og hvem er det, der skal sige undskyld? Skal det være statsministeren? Det vil virke meget, meget akavet, at statsministeren skulle sige undskyld for noget, der startede ikke alene i 1721, men går helt tilbage til det dansk-norske vikingerige. Allerede på det tidspunkt i 1000 år har der været den samhørighed mellem Danmark og det grønlandske folk. Og jeg er meget chokeret over den tale, der kom herfra i dag. Men hvad er det, vi skal sige undskyld for? Lad os så få en liste over det, så kan vi for en gang skyld måske tage det her alvorligt, selvom jeg slet ikke havde forestillet mig, at jeg skulle det. Men så kan vi forholde os til noget. Hvad er det, undskyldningen skal gå ud på? Ja, giv mig 30 sekunder til at opremse noget, der er 300 års kolonial historie. Nej, sådan skal du ikke fungere. Altså, der er rigtig mange ting. Altså, lad os bare komme i tanke om, at det faktisk ikke mere end en eller to generationer siden, at der var mange, der ikke engang havde borgerskab eller rettigheder. Eller at de landsmænd, som du kalder nu, er stadig diskrimineret på baggrund af lønvilkår, på grund af etnicitet og herkomst. Og lad os så komme videre derfra. Lad os stoppe med at snakke om det, men lad os bygge en fælles fremtid. Og man tiltaler ikke hinanden, vil du? Stadigvæk. Og vi går videre til... Hvad står der? Fru Susanne Zimmer, Alternativet. Værsgo. Tak for ordet, herre. Jeg vil så modsat hr. Søren Espersen sige, at jeg har stor respekt for dine ønsker, og i Alternativet, der bakker vi op om en undskyldning til det grønlandske folk. Tak. Værsgo. Jeg har ikke andet end at sige end rørende. Vil fru Søren Simmer have ordet igen? Hr. Christian Juhl, Enhedslisten.
Jeg vil til gengæld sige tak for talen, og jeg vil give Messerschmidt ret i, at der er urimelig her i historien, vi skulle have gjort anderledes. For eksempel, hvis jeg var DF, så ville jeg gjort have meget anderledes og stemme imod hjemmestyreloven og stemme imod selvstyreloven og påstå, at vi, når der er problemer, skulle sætte Grønland under administration. Det er fejl i historien, som DF burde have overvejet og gøre anderledes, og det kan de jo rette op på ved netop også at være med til at finde nogle konstruktive løsninger, hr. Søren Espersen. Børnesagen, som vi har snakket om. Alle har set filmen om de tvangsfjernede børn fra Grønland, og som er til debat, og som statsministeren har sagt, ja, den kigger vi på. Den er lige så vigtig som Godhavn-drengenes sag. Og derfor er det vigtigt, hr. Søren Espersen, at vi kan sige undskyld, når den danske stat har gjort et overgreb på konkrete mennesker. Det er hamrende vigtigt. Og derfor vil jeg sige, det er helt okay at nævne det i Folketinget. Og jeg tror, at der er stor opbakning til regeringen at se på den her sag. Men jeg er enig med fru Aaja Chemnitz Larsen, at det er rigtig fornuftigt, at vi siger, at der er en rapport undervejs. Lad os se, hvad den indeholder, og så lad os reagere ud fra den. Jeg tror, konklusionen bliver den, vi tror alle sammen. Tak for kommentaren. Jeg synes også, det er rigtig vigtigt, at vi både kigger på det med børn, og derfor også vigtigt, at vi har også fået det på talefod. Det var jo sjovt nok også, således at mig og den anden grønlandske folketingsmandat lærte hinanden at kende, fordi vi kæmpede for børns rettigheder i Grønland. Så det er med stor glæde, at vi kan snakke om, hvordan vi løser problemerne sammen. Så er det igen her Christian Juhl. Værsgo. Tak for det. Men jeg har også en stor interesse i Grønland og Danmarks udenrigspolitik og den lidt specielle situation, vi har om Arktis. Fordi jeg synes, vi har brug for også at samles om det. For det første er det jo Grønland, der giver Danmark adgang til overhovedet at være en stat i Arktis sammenhæng. Og dermed også har en mulighed for at føre politik. Jeg er også rigtig glad ved, at det er grønlandske repræsentanter, der ofte taler rigsfællesskabets sag. Men det er vigtigt at diskutere, hvordan sikrer vi lavspænding i Arktis og også i Grønland. Fordi at jeg tror på, at amerikanerne har stor lyst til at være i lufthavnene og mange andre steder i Grønland. Ordfører, værsgo. Mange tak for kommentaren. Jeg mener også, det er vigtigt, at i et mere globalt verdensorden, som vi nu lever i, så skal man kunne have reelle samarbejder, også omkring storpolitik. For det er jo ikke kun USA, det er ikke kun Rusland, det er ikke kun Kina. Alle arbejder jo på den ene eller den anden måde for deres egen interesse. Og her skal vi, uanset selvstændighed, kunne arbejde sammen som føderale stater omkring dette. Så er det fru Pernille Skipper. Jeg vil sådan set bare sige tusind tak for en meget rørende tale, og ikke mindst modet til at tale om kolonitiden i Folketinget på den måde, som ordføreren gjorde. Det var det er sjældent, at det er sket på en måde, hvor så mange mennesker har hørt så godt efter på den her tid af døgnet i de her åbnings- og afslutningsdebatter. Så det synes jeg, at ordføreren skal være vældig, vældig stolt af. Og så vil jeg sige, jeg tror ikke, at ordføreren tænker, at det bliver akavet den dag statsministeren forhåbentlig tager den undskyldning i sin mund. Det tror jeg heller ikke statsministeren selv på nogen måde gør. Men der er nogle andre herinde i den her folketingssal, som kan finde ud af at opføre sig ordentligt akavet, og som måske burde lære en ting eller to, både om fortiden og om nutiden. Ordfører, værsgo. Mange tak skal du have. Jeg har ikke så mange kommentarer til det, andet end Røgerne. Fru Pernille Skipper, en anden omgang. Godt, så går vi videre til hr. Jens Rode. Jamen, jeg vil godt steppe i med fru Pernille Skipper. Jeg er meget begejstret for fru Aki-Mathilde Høgh-Dams mod. Ikke nødvendigvis enig i alt, hvad der er sagt i talen, men jeg er lige så begejstret for fru Høgh-Dams mod, som jeg var for statsministerens mod, til at give den undskyldning, selvom alle andre sagde, at det skulle man ikke. I hvert fald
embedsværket og den tidligere regering og alle dem, der bestemte tidligere. Fordi min far, han var godhavnsdreng. Så det betød alverden for mig. Og det er jo irrationelt. Så kan jeg jo stå der og sige, jamen det betyder noget for mig. Jamen hvorfor gør det det? Og det kan man da ikke bruge til noget. Og skal det... Jo, det kan man bruge til noget. Det var fantastisk stort, da statsministeren gav den undskyldning. Og man kunne mærke, at det var dybt følt. Og derfor må vi jo bare fastholde, at det er statsministerens prerogativ at beslutte, om der skal være en undskyldning eller ej. Og jeg føler mig helt tryg ved, at den dialog kan statsministeren godt tage. Men jeg er lidt ked af, at det så samtidig skal følges af en diskussion om selvstændighed, fordi det burde jo sådan set ikke være en kobling. Tak. Så er det ordføreren. Værsgo. Mange tak for kommentaren. Grunden til, at jeg snakker om kolonialisme bundet på selvstændighed, er fordi, at jeg synes, vores historie er så vigtigt, og det er vigtigt at forstå, hvorfor at Grønland har haft lyst til at få større selvbestemmelse. Det er jo også fordi, at da man ønskede at få hjemmestyre, så var det jo ikke fordi alt var guld og grønne skove i Grønland. Det var jo fordi, at der allerede var ting, der ikke fungerede, som den danske stat desværre ikke kunne håndtere. Hvis vi skal videre, så bliver vi nødt til at anerkende ønsket om selvbestemmelse for faktisk at skabe et reelt ligeværdigt fællesskab. Ja, Jens Rode. Men det er jo så der, min bekymring kommer ind. Også i lyset af, hvad jeg nævnte over for Aja Chemnitz. Nemlig, at vi jo står i en situation, hvor det kan blive meget vanskeligt at fastholde hele det arktiske område i en lavspændingssituation. Vil det der ikke være stærkere og en bedre position, at vi holder båndene så tætte som overhovedet muligt i de kommende år? Og så i øvrigt, med selvfølgelig den præmis, at den danske stat lever op til ligeværdighed, og at vi lever op til det, vi bør over for det grønlandske folk, men at vi fastholder en, skal vi sige, den, et tæt rigsfællesskab. Ordfører, værsgo. Problemet er jo bare, at jeg har svært ved at se formålet med at kalde det et fællesskab, når det er reelt et rigsenhed. Det er den danske rigsfællesskab. Hvis vi skal have det tætte bånd, som du også lyder til at, undskyld, herre ordfører, lyder til at ønske, så er det også vigtigt, at vi skaber de strukturelle rammer, der skal til, for at man er ligeværdige mellem hinanden. Og det kræver, at det er to stater, der arbejder ligeværdigt side om side. Den sidste, der beder om ordet, er hr. Martin Geertsen. Han er ikke. Nå. Det må så nok være en fejl. Men så vil vi sige tusind tak til Agitha Mathilde Høgh-Dam og gå videre i ordførerrækken. Yes, næste ordfører er hr. Edmund Joensen. Tak for det.